Hej. Hvad så? Keder du dig også efter, Svend? Det gør jeg ikke, for jeg er fucking Prag! Her i den Tjekkiske Republik kan du få dagene til at gå med alverdens ting. Du kan for eksempel tage på bank, Chaperus. Alt du skal sige er, yet no people, og så får du en fadøl til 8 kroner. Eller på Beer Factory. Her kan dig og din venner bestille et bord, 4 fadølsaner, og så kan I bare tappe løs. I dagtimerne kan du også besøge det gule marked. Her kan du få alt, hvad hjertet begærer, for næsten ingen penge. Frokost eller aftensmad kan nydes på Prags utallige restauranter. Her koster det en fjerdedel af, hvad det gør i København, og du kan få 3-retters menu plus drikke for 60 kroner. Du kan også bare slente rundt i Prags hyggelige gader og shoppe lidt. For drengene og de friske piger kan man om aftenen tage på slipklubber. Der er for eksempel Hot Pimpers, Golden Fingers eller Cabaret. Det er gratis at komme ind. Eller måske er du lidt mere til casino. Transporten her i Prag er super billig. Du kan for eksempel tage bus, metro eller sporvogn for kun 7 kroner. Ellers kan du tage en taxa. Det er virkelig billigt. Om aftenen er der masser af tid til at feste. Og vi kan feste med 10.000 andre gymnasieelever fra forskellige skoler rundt om landet. For eksempel Københavns Åbne, Herlev, Ringvande, Tudé, Ørsted, Christianshavn, Falco og mange flere. Det kan også være en god idé at veksle sådan nogle tjekkiske kroner, inden du tager afsted. Det er en nem husregel. Du skal dividere med 3, og så har du det danske beløb.